Det her, det er en videotale, jeg med med æggestokke. Jeg ved godt, der er nogle mænd, der har det, men det er især kvinderne, jeg taler til. Jeg synes, at jeg oplever en stigende grad af, af kvinder, som øh, giver deres hunde rigtig meget kærlighed, men glemmer at stille krav til hunden. Det vil sige, at man egentlig ikke forlanger noget af hunden, men man egentlig bare giver og giver og giver. Og det, der ofte sker, når du giver og giver og giver, det er, at du får ikke det, du egentlig, den ønskede adfærd. Du begynder lige pludselig at se, at den begynder at få ressourceforsvar på mennesker, på hunde. Den begynder, at den kan ikke være alene hjemme. Øh, den bliver nervøs. Der er så mange ting, den kæder sammen med det her forkert bonding i godsøjen. Jeg vil ikke sige, at du ikke skal give din hund kærlighed, fordi selvfølgelig skal du det. Men kærlighed er bare ikke nok. Det er hunden, vi har med at gøre, så du er simpelthen nødt til at stille nogle krav og lave noget med din hund, der gør, at den ser dig som noget andet end bare en, der giver og giver og giver. Du skal simpelthen arbejde med din hund, og du skal arbejde dig ud af det, hvis du har kommet til at gøre det her forkert. Nu kan du se de hunde, vi har her. Jeg har Nilo, og jeg har de to Jack jeg Russell'erne, hvis øh, især sådan nogle typer der, hvis nu du giver dem kun rigtig meget kærlighed, og ikke øh, sætter struktur på, hvordan du vil have, at tingene skal se ud, så bliver det simpelthen en lille djævel med hår på, som øh, vil gøre dig hele tiden, vil styre det hele, øh, vil begynde at nappe og bide, og de, vil, de kan blive så frygtelige. Og sådan en som Nilo herovre, han er født med et meget stærkt sind, og da jeg fik ham, havde han faktisk noget ressourceforsvar, som jeg egentlig skulle pille ud af ham, jeg har trænet ham rigtig meget, og hvis jeg havde givet ham kun kærlighed, så ville han have hængt op af mig, og hver gang der er nogen, der lærmede sig, så ville han simpelthen bide, og jeg ville blive frygtelig her med at gøre. Så derfor, så er det her bare lidt en, hvad skal man sige, en løftet pegefinger, at vi egentlig prøver at tænke lidt over i hverdagen, hvad vi tilbyder vores hund, hvad vi laver med dem, fordi ellers, så er det sådan nogle hunde, som ender her hos os, Uh, hvor at vi skal lære jer at bryde vanen og prøve at se hunden på en anden måde, end det I gør i forvejen. Der er ikke noget, der kommer af sig selv, så hvis du bare øser ud og tager din æggestok, som jeg siger, og strøger sådan her, så får du måske en lille satan i stedet for, eller en stor satan, og så får du ikke det, du ønsker. Du bliver simpelthen nødt til at gøre noget. Du bliver nødt til at træne med din hund og vise den nogle ting og guide den og hjælpe den og vise den, at du faktisk tager ansvar, og du hjælper den på vej, sådan så det ikke er den, der hele tiden skal tage ansvaret og gøre ting. Og det er det, vi får ud af det, når vi gør det på den måde. Så stil krav til din hund. Træn den. Prøv at lære at ignorere den også. Og ikke hele tiden at tro, at du kan være der 24-7, fordi det kan du ikke. Du kan ikke være der hele tiden, og det er absolut ikke din baby, jeg hører det så mange gange. Det er jo min lille baby. Nej, det er en hund. Det er et rovdyr. Så det er baby, det er børn. Ligesom bamser, det giver vi ikke hunden. Det giver vi vores babyer. Så det var sådan lige lidt, jeg ville bare gerne lige sådan have rusket den her lidt op, fordi jeg er selv kvinde, og jeg har haft måske en tendens til det, men jeg har også set, hvad man kan få ud af det, hvis man ikke gør det på den rigtige måde. Og det er altså nogle år tilbage, at jeg også troede, jeg havde en lille baby, og det var en Jack Russell, og han blev også en satan. Så øh, lad nu være med det. Prøv en gang at tænk på, at det er en hund, som øh, du skal, der skal leve i vores verden og tilværelsen. og så er du simpelthen nødt til at vise den nogle ting og gøre nogle ting med den, så den ikke bare kun bliver overøset, så du giver, men den skal også give dig noget. Det er sådan en wing-wing. Hvad kan den give dig? Så prøv at tænke lidt over det, om du egentlig, om den gør noget for dig. Øhm, og det gør den jo kun, hvis det er, at du viser den vejen. Det kunne for eksempel være de seks basale øvelser, som gør rigtig meget, øh, som viser vejen for at få en rigtig god familiehund. At vi egentlig viser, hvordan den kan gå pænt. Og der er så mange gevinster. Indkald og hvad ved jeg. Så prøv at tænke lidt over det. Hvorfor er det, at min hund agerer, som den gør? Måske gør jeg noget forkert, der gør, at den egentlig er som den er. Øh, og det, det, var nok mest af kvinderne, den her. Men jeg ved også, at der er nogle mænd, der har det lige sådan. Så den er jo selvfølgelig også til dem. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få de her piger op af det der de hul der. De er godt nok beskidte nu, men det er en del af det. Sådan er det. Så kan I nu have en rigtig god dag derude. Så vil jeg gå hjem af nu.